Så er du an. Så nu er du an långa. Men jag må köra det av för att kunna checka om det inte. Kan man se den här? Ja. Det kan man. Sånn. Så får jag in tältna.
forstå, hvad det er for noget, og hvordan man vil bruge det. Så det er I velkommen til at tage for jer af mig. Hvor har I hørt om arrangementet henne? Jeg skriver altid til fredag. Nå ja. Det holdt vi færdigt. Ja. Ja, men det er fint. Så I går med overvejelser om at søge nu? Ja. Det er fordi, jeg læser godt jo. Men det var ikke med. Altså, jeg åkte jo også, som skal søge sig ind. Ja. Men altså, det er jo en mulighed at søge nu, og så har du gjort det, og så kan du se, om du kommer ind, om du vil tage imod tilbud på det om eller andet. Det er side 2 primært, der er interessant. Side 2, så det er jo det, der er lidt ud på skolerne nu her, og så var der nogle andre ting, vi også gerne vil vide. Det er specielt det, at vi skal uddybe lidt i dag. Har I dansk nemlig det? Nej. Altså, det kan være det. Om du har et nemlig det fra Danmark? Okay. Nej. Det kan jeg, altså, jeg kan ikke skulle da vekk. Nej, der fik du måske et CPR-nummer. Ja, så det er jeg. Du har da et CPR-nummer? Jamen, nu har jeg først haft. Jo, men du Men kan det jo har godt bruge jeg. begge dele. Men fik du også et nemlig det i Danmark? Sådan et kort med mange tal på. Jo, altså, jeg har været fyldt der først. Ja, det er hvordan. Og det er det, man ikke må forveksle. De kan ikke bruges. Det færdige skal ikke bruges i Danmark, men det danske kan bruges på Danmark. Men der er bare jo en lille krølle, som gør, at man så skal skrive under på et stykke papir og sende det per mail, når man har udfyldt optagelsesansøgningsskemaet. Men det er det, jeg skal komme ind på. Nu vil jeg bare lige orientere mig. Ja. Og der er ikke så mange, der har dansk nemlig. Så kan man ordne det hele online.
godt. Der kører det. Fint. Ja. Godt. Kan jeg tage den der ud og stikke den i den her i øjeblik? Hvad skal jeg så det her til navnet? Har du en? Den er pludselig gået i loven. Vi starter over 1 minut. Skal vi gå ind i lokalet derinde ved siden af, så? Tak. Yes. Nu er klokken ved 4, og vi byder velkommen til jer, der er kommet her i lokalet, og det bliver strømt, så der er nogen, der ser og hører med derude. Velkommen til kvote 2 orientering i Danmark. Det er jo sådan, at hvis man gerne vil søge ind til uddannelse i Danmark, så er der 2 måder at gøre det på principielt gennem kvote 1, hvor man kun kigger på den adgangsgivende eksamen og eventuelt supplerende fag, som er nødvendigt for at opfylde adgangskravene. Og der er fristen at søge i Danmark 15. juli, og det gør man inde på en hjemmeside, der hedder optagelse.dk. Hvis I har spørgsmål undervejs, så må I endelig sige til, så tager vi dem. Så hjemmesiden, man skal bruge, optagelse.dk og 3 gange W på hånd. Der kan man søge til de bacheloruddannelser, som udbydes i Danmark. Hvis man ønsker at søge gennem kvote 2, værsgo og tage for her notesblokken, så kan det jo være af forskellige grunde, fordi kvote 2 er for forskellige grupper. Og en af grupperne, det er jo altså udlændinge, som kommer med et udenlandsk eksamensbevis. Og færinger er ikke udlændinge, når vi søger i Danmark, så vi har dansk lignende gymnasialt adgangsbevis, når vi har en studentereksamen, en HF eller en HHX eller en HCX eller en uddannelse fra Vestmanna. Så søger man også kvote 2, hvis man skal søge om dispensation, hvis man ikke har de traditionelle formelle adgangskrav i form af en gymnasial ungdomsuddannelse. Men den mest anvendelige eller anvendte grund til at søge kvote 2, det er jo ofte, fordi man ikke tror, at man har det høje karaktergennemsnit, der skal til for at komme ind efter kvote 1. Der er jo eksempler på 10, 11 og ovenikøbet 12, man skal have i kvote 1 for at komme direkte ind på den måde.
Så en række uddannelser siger, jamen vi vil også gerne lægge vægt på andre ting end det rene gymnasiale eksamensgennemsnit. Og derfor er det, at man så prioriterer forskellige andre kvalifikationer eller andre kriterier for at blive optaget end det rene karaktergennemsnit. Og i den forbindelse, så skal jeg også sige, at kvote 2 er også til enkelte uddannelser den eneste måde, man kan søge på, for at komme til den test eller det optagelsesprøve eller audition, hvad det nu kan være, man skal have ordnet her, inden man kan starte efter sommerferien. Så der er en liste, der findes på UG, og jeg har den her på uddannelser, som skal søges gennem kvote 2. Og I kan få sådan et stykke papir, hvis I er interesseret. Og et eksempel på det, det er journalistuddannelsen i Aarhus, og mange af uddannelserne ved Syddansk Universitet i Odense. Men det typiske er altså, at man er usikker på, om man har det karaktergennemsnit efter kvote 1, som er nødvendigt for at komme ind på den uddannelse, man gerne vil optages på. Er det det, der er jeres situation måske? Ja. Og det er jo helt almindeligt. Og for det første, så må man sige, at kvote 2, det er et vidt begreb. Det er ikke bare et eller andet bestemt. Nogle steder skal man have en motiveret ansøgning med. Det er helt almindeligt, at man skal det, men det er ikke alle, der kræver det. Og nogle steder lægger de vægt på forskellige ting. Og det er så det, vi skal ligesom prøve at komme lidt ind på. Men kvote 2 er en helhedsbetragtning af den individuelle, konkrete ansøgning, hvor der kan indgå forskellige elementer. Det er det typiske. Og derfor så er det vigtigt, at man orienterer sig inde på uddannelsernes hjemmesider om, hvad er det for nogle krav, den uddannelse, jeg er interesseret i, på det universitet, som jeg gerne vil ind på. Det er så forskelligt, at selv samme universitet har forskellige kriterier for at blive optaget gennem kvote 2. Og den samme uddannelse forskellige steder i landet har og kan have forskellige kvote 2-kriterier. Så det er et helt studium. Og pointen er altså, at man skal ind og kigge på de enkelte hjemmesider, for at man kan få præcis besked om, hvad det er, den uddannelse eller de uddannelser, man søger ind til, lægger vægt på i deres ansøgning. Og der er det jo så, vi kan sige med det samme, at man kan jo søge op til 8 uddannelser i Danmark på det samme ansøgningsskema eller i den samme ansøgningsrunde. Og der skal man huske, at man skal prioritere dem, det vil sige skrive dem, man helst vil have først, og dem man næst helst vil ind på som nummer 2 og så videre og nedad. Og så får man altså besked om, at man forhåbentlig er kommet ind på en af de 8, men hvis man nu kommer ind på sin første, ja, så er det lige meget, om man er kommet ind på de andre, fordi så har man fået sit første ønske opfyldt. Så der ved man ikke, om man kunne være kommet ind på de andre. I den forbindelse kan man også godt nævne, at det er muligt at ændre på sin prioritering helt frem til 15. juli, selvom man sender en ansøgning her inden 15. marts, som er fristen for kvote 2 i Danmark. Giver det anledning til nogle spørgsmål? Nej. Okay. Men lad os så lige prøve generelt at kigge på, hvad er det så for nogle typer af kvote 2 ansøgningskriterier, de forskellige uddannelser lægger vægt på. Først kan man jo sige, at det er forskelligt, hvor stor en procentdel, der bliver optaget gennem kvote 2. På universiteterne er det typisk kun 10%. På professionsbacheloruddannelser, for eksempel lærer, pædagog og fysioterapeut, der er det typisk mellem 30 og 50%. Og på visse uddannelser, som jeg lige nævnte før, jamen der handler det om, at det er alle, det vil sige 100%, der bliver optaget gennem kvote 2. Så det er altså også forskelligt fra uddannelse til uddannelse, hvor få eller hvor mange, der nu bliver optaget gennem kvote 2. Og det er klart, at jo flere
højere procenttallet er for kvote 2, jo større chancer er der for at komme ind. Der er som sagt ligesom 3 hovedtyper af kvote 2-kriterier på uddannelsesstederne i Danmark. Den ene, det er der, hvor man har test og interview og portfolio, og det er de uddannelser, som var nævnt på det her papir, for eksempel journalist i Aarhus og Syddansk Universitet i Odense og visse kreative uddannelser. Og der bliver man så indkaldt til en test, og det kan være, at man først har sådan en multiple choice test, hvor der måske er 1000 ansøgere, og så udvælger man sig 300, som så kommer til et interview, og så bliver der måske optaget 100 på baggrund af det. Og der er det altså ikke afgørende, at man har tårnhøje karakterer. Der er det den aktuelle test, portfolio eller interview, som afgør, om man kommer ind. Den anden type af kvote 2-kriterier, som man bruger primært i Aalborg og Aarhus, det er, at man kigger på gennemsnittet af de adgangsspecifikke fag, som der jo hører til de fleste uddannelser. Det kan være dansk A og engelsk B og matematik B og samfundsfag eller noget andet. Så tager man gennemsnittet af de fag og giver det en kvote 2-kvotient. Vi kender kvote 1-kvotienten, som man har hørt og læst om, var så og så meget sidste gang, og chancen for, at det bliver det samme næste år, den er ret stor. Men nogle steder, der kigger man så på de der gennemsnit af de der udvalgte fag, som uddannelsen mener er særlig vigtige for den uddannelse. Og derfor, hvis man er ekstra god i dem, så kan man altså komme ind gennem kvote 2 på den måde. Og det særlige ved dem, det er, at man kan tage de enkelte fag op og forbedre sin karakter, hvis der nu er grund til det. Og det kan der være for de fleste, hvis man søger gennem kvote 2. Men man får bare ikke støtte til det, men man må gerne tage, hvis man nu har fået 4 og 7 og 10 og 12, jamen så kan det være, at man kan få forbedret karaktererne i de fag, man har fået 4 og 7, så man måske kan få 10. Og så får man altså en højere kvote 2% på den måde. Derudover så kigger de også på det, der hedder relevante kvalifikationer. For eksempel relevant arbejdserfaring eller andre ting. Men den her kvote 2% er altså vigtig i de tilfælde, Aalborg og Aarhus, som bruger det i udpræget grad. Den tredje model, som måske er det, vi har hørt mest om, og som vi også bruger på Færøerne i kvote 2-kriterierne, det er, at man har en række forskellige kvalifikationer, som man har opnået efter man er 18, eller efter at man har taget sin gymnasiale minimumsudvikling. Der skal man ofte og normalt skrive en motiveret ansøgning. Og det kan vi måske komme tilbage til, fordi det er måske sådan en helt særlig kapitel i kvote 2 sammenhæng, hvad der er godt og hvordan man kan gøre det på den bedste måde. Skrive sådan en motiveret ansøgning. Men derudover så tæller sådan noget som, at hvis man har været i gang med en videregående uddannelse og taget nogle eksamener der, et semester eller mere, så tæller det positivt i en kvote 2-ansøgning, når man søger ind til en ny uddannelse. Hvis man har suppleret nogle fag på gymnasialt niveau eller taget lange kurser, så er det også noget, der er positivt, hvis man nu har taget psykologi på B- eller C-niveau og ikke har haft det før, eller man tager matematik på A-niveau og har haft det på B før, så er det også positivt. Joberfaring, erhvervserfaring med mindst det, der svarer til 3 måneders fuldtid, det er også noget, der bliver vurderet positivt. Og de her typer af kvalifikationer, det er noget, man bruger primært i København og på mange professionshøjskoler i Danmark. Højskoleophold og andre tilsvarende eksamensfri undervisningsinstitutioner og undervisningsophold betyder noget.
udlandsophold. Det, at man har rejst eller arbejdet, været på sprogkurser eller opholdt sig i udlandet, og det skal så også op til et vis antal uger, for at det tæller med 3 uger ved Middelhavet sådan en sommer. Det giver ikke noget med 3 måneder, hvis man har været rundt forskellige steder. Og Færøerne er ikke udland, når man kigger på danske forhold, så der må man uden for kongeriget. Selve eksamensgennemsnittet er også, kan man sige, noget man kigger på. Det er ikke lige meget, om man har 9,6 eller man har 6,9, hvis nu quotienten for at komme ind efter kvote 1 var 10, så tæller det selvfølgelig mere, hvis man har 9,6, det vil sige tæt på kvote 1-quotienten. Og igen, nogle relevante fagkarakterer, der er gode, er også vigtige i helheden. Og hvis man så har andre kvalifikationer, man er særlig god til sprog, eller særlig god til IT, eller man har fritidsledervirksomhed, at man har trænet børn og unge i musik, eller idræt, eller søndagsskolelærer, eller andre tillidsposter, hvor man har haft ansvaret for et eller andet, hvor man er blevet udpeget. Det behøver ikke at være lønnet, men sådan nogle fritidsledervirksomhed, det er også noget, der tæller med. Og alle de her dokumentationer, alle de her ting, de skal dokumenteres og uploades på ansøgningen, når man laver en kvote 2-ansøgning. Det er ikke nok at skrive det i sin personal statement eller sin motiverede ansøgning. Det skal dokumenteres af arbejdsgiveren, af institutionen, af ens formand i foreningen, hvis man har været kasserer eller træner eller hvad det er. Og der findes sådan nogle dokumentationspapirer, som man så kan udfylde og få underskrift og stempel fra de pågældende ansvarlige. Man kan også godt skrive det på et almindeligt blankt stykke papir, men så skal man bare sørge for, at alle oplysninger, der er relevante, navn og fødselsdag på ansøgeren, og hvilken periode det handler om, hvor mange timer det handler om, og hvad type det er, og så underskrift fra de ansvarlige. Det er vigtigt, at alting skal dokumenteres, og det skal normalt sendes med ansøgningen inden 15. marts, men visse steder kan man vente med at sende det. Det er også en af de ting, man skal ind og tjekke og undersøge på hjemmesiden hver gang. Giver det anledning til nogle spørgsmål? Ja, jeg husker, altså, jeg skal opføre sådan en røntgeninterview. Ja. Också med sån röntgen, eller när att man ska nira tägarna, eller kan man tägarna följa? Ja, der bliver spurgt om, hvis man nu skal til en test eller optagelsesprøve, om der er chance for, at man kan tage den på Færøerne. Og der må jeg jo så igen sige, at det er svært at generalisere. Der er nogen, der tillader det, at man kan tage det over Skype, eller telefon, hvis det er et interview, eller man kan sidde her på Flugskapaciter og følge med i en test, der foregår samtidig et andet sted. Men det er ikke alle, der gør det. Så der må man i hver enkelt, kan man sige, situation, og på hver enkelt uddannelse se, hvad de skriver om det. Og hvis de ikke skriver noget direkte om, at man skal personligt møde op, så kan man blive i tvivl, så må man spørge. Og de har jo typisk en e-mail, kontakt eller telefonnummer, man kan henvende sig og forklare situationen. Og der kan vi jo så sige, jamen, vi har erfaringer og kompetence til på Flugskapaciter at afvikle eksamener og test her. Så hvis man vil betale de der 1200, det koster for at få en test her, i stedet for at rejse til Danmark for at deltage i en test, og at de accepterer det i Danmark, så er det en mulighed. Så det skal man lige ind og undersøge. Jeg ved, at begge muligheder er der. Nogle steder vil de have, at man personligt møder op, og andre steder siger de, jamen hvis I kan afvikle det på den og den måde, så finder vi også ud af det og accepterer det. I husker spille om førskolegang. Ja. Der vidste være det nye i gang til at læse følgende. Ja. Sykehushistorie. Og
hvis jeg så bliver lige væk fra 18. og 15. mars, Ja. kan du så hæfte til at bo i 18. Ja. Okay, så I kan få ind og hæfte til at bo i Hans Rønbudestad. Netop. Der bliver spurgt om, hvis man nu er i gang med et forløb, der ikke afsluttes inden 15. marts. Det kan være uddannelse, det kan være arbejde, og det kan være supplering. Det, der er vigtigt, det er, at man kan godt få det til at tælle med, men man skal skrive det, at man er i gang med det i sin ansøgning, i sin oversigt over, hvad det er for nogle bilag, man vil have med. At man er i gang med en bacheloruddannelse, at man er i gang med supplering, man er i gang med et eller andet arbejde. Og så skal man inden 5. juli, og det skal så være afsluttet inden 1. juli, så skal man inden 5. juli sende den endelige bekræftelse på, at man har klaret de eksamener, man nu går til, og eller de suppleringsmuligheder eller erhvervserfaring, man har. Så det skal skrives ind her inden ansøgningen 15. marts, og det skal dokumenteres endeligt inden den 5. juli, for at de kan tælle med. Så ja, man kan få det til at tælle med, hvis man gør, som man skal. Fordi det er jo så, at du er i gang med en uddannelse, men søger noget andet, og så kan det, at du er i gang med en videregående uddannelse her, tælle med i en kvote 2 visse steder i Danmark, hvor man lægger vægt på det, og får det til at tælle med som et kriterie. Så det andre spørgsmål, det er, hvis man skal, vi var inde i det og så, altså skal det skrives skriftligt til personen, eller skal det være telte, eller? Altså, det typiske er jo, at man får et stykke papir, et dokument, men at det må gerne være et Word-dokument, som man får sendt over computeren, og så skal det uploades på sin computer, for at det kan blive vedhæftet sin online ansøgning, som vi vender tilbage til om lidt, hvordan man rent praktisk teknisk laver selve online ansøgningen. Så bed om at få et dokument, et stykke papir, hvor der står dit navn og fødselsdato og adresse, og hvad det er, du har lavet, i hvilken periode, hvor mange timer, og med underskrift og stempel, eller hvad man nu har fra den forening, som det handler om. Og der skal det jo så være en ansvarlig person, det kan være formanden, eller sekretæren, eller hvem det nu er, der står for sådan noget, som skriver det under som dokumentation, og det skal så også dateres. Og der er nogle særlige skemaer. Man kan godt bruge de der arbejdsgivererklæringsskemaer, som findes inde på optagelse.dk, som vi måske kan kigge på her bagefter. Jeg har også nogle herude, jeg kan vise jer, fordi så står det højt og tydeligt, hvad er det for nogle oplysninger, de vil have, og så ved man, at man har fået det hele med, som de vil have, for at det er dokumentation. Men der kan altså stå, at du har været træner i 3 vintre af 10 timer om ugen, eller et eller andet i 40 uger, eller hvor mange det nu er, man har sådan en sæson. Sådan at man har en fornemmelse af, at hvis man nu omregner det til fuld tid og så videre, jamen så svarer det til så og så mange uger og måneder og sådan noget. Ikke? Så det er vigtigt, at man får det dokumenteret og sendt med sin ansøgning i form af et PDF-dokument, som det skal være for, at man kan få det med i sin online ansøgning på optagelse.dk. Så det er en mulighed. Der findes et dokument, som hedder Bilag til afslagsbrev 2016, som man kan finde inde på nettet. Bilag til. Det var alle dem, der i 2017 fik afslag på deres ansøgning. Så fik de tilsendt sådan et link, hvor de kunne gå ind og se, hvad var det for nogle kode 2-kriterier, der skulle til de forskellige uddannelser sidste år. Og det ligner meget af dem, man kan finde ind på nettet i dag. Her kan man altså finde
en samlet oversigt over alle bacheloruddannelserne i Danmark, hvilke kvote 2-kriterier der blev lagt vægt på. Og de opdaterede findes inde på hjemmesiden under de enkelte uddannelser i dag med henvisning til optagelse, kvote 2 og særlige forhold. Ikke? Og nogle gange så kan det også være en fordel at få et CV, curriculum vitae, altså en beskrivelse kort af i dataform, hvad man har lavet af forskellige aktiviteter inden for uddannelse, inden for job og fritidsvirksomhed. Der skal man bare skrive det, så man får en oversigt, ikke vurdere noget, eller hvad man har fået ud af det. Det er det, man skal skrive i sin motiverede ansøgning. Og jeg kunne tænke mig at gå over til at snakke om den her motiverede ansøgning, hvis I er interesseret i det, og med på det. Og det kræves til de allerfleste uddannelser. Fik I sådan et stykke papir her? Ja. Og jeg kan sende det til jer, der kigger med derude. Det er noget, der hedder tips til en motiveret ansøgning, hvor jeg har prøvet at samle nogle gode idéer og forslag til, hvordan man kommer i gang, og hvad det er, man skal huske, når man laver sådan noget. Og så et eksempel på sådan en levnedsbeskrivelse, som det hed i gamle dage. Men det handler om, det er jo, at man får ligesom en chance for selv at skrive en ansøgning til den uddannelsesinstitution. Man kan betragte det som en jobansøgning, at man fortæller om, hvem man er, og hvad for nogle tanker man har gjort sig, og hvad man har lavet af research, og hvorfor man mener, man er særlig velegnet til den her uddannelse, og hvad man er særlig glad for ved den her uddannelse, som man har læst om og hørt om, og så videre, og hvad man vil bruge den til. Og der behøver man ikke at rense alle de ting, man har dokumenteret op, at man har været på højskole, eller man har haft et job, men man kan fortælle, hvad man har fået ud af det. Hvad kom der ud af de aktiviteter, man havde? Og det kan også godt være, at det, man har haft i skolen, i gymnasiet eller andre steder, hvad for nogle fag man var særlig optaget af, hvad man fik særligt ud af det, hvorfor man valgte det her fag, og den uddannelse, man gerne vil. Der er visse uddannelsessteder, hvor de ligesom direkte stiller nogle spørgsmål, som man skal besvare. For eksempel, hvorfor vil du meget gerne læse den her uddannelse? Hvor er interessen kommet fra? Og det kan jo være, at det er kommet gennem fag i skoleforløbet, eller bøger, man har læst, eller folk, man har set, der har haft et arbejde, der krævede den og den uddannelse. Eller man har set et eller andet i fjernsynet, eller film, eller hvor det er. Det kommer alle mulige steder fra, sådan nogle idéer, ikke? Og der er det jo så, at man også skal beskrive, hvad er det så for nogle kompetencer, man har? Hvad er det, man er god til? Hvad er det for nogle evner, man enten er født med, eller har udviklet på forskellige vis gennem ens opvækst, så længe man er? Og sætte det i forhold til den uddannelse og det job, som man regner med, det bliver til en gang, ikke? Og hvad kender man til uddannelsens indhold? Ved man, at der er masser af matematik i psykologiuddannelsen, eller at der er de og de emner og fag, som man skal tage osv.? Det er vigtigt, at man går ind og viser det i sin motiverede ansøgning, at man har tjekket, hvad det er, uddannelsen handler om. Og måske kan også fortælle lidt om, hvad det er, man er særlig interesseret i uddannelsen, ved uddannelsen. Der er nogle ting, som man siger, det er på grund af de og de emner og de og de forhold, at jeg vælger den her uddannelse. Og så er jo altså også fortælle om, hvad er det, man så vil bruge uddannelsen til. Hvad er det, der er formålet med, at man tager den her uddannelse. Og alle de der erfaringer, man har fået fra fritidsliv, fra arbejdsliv, fra skoleliv, at man også prøver at beskrive, hvad det er, der er kommet ud af det. Hvad betydning har det for mig og for mit valg af uddannelse? For
Fordi så viser man jo, at man reflekterer over de erfaringer, som man har gjort sig på forskellige vis igennem livet indtil nu. Og der er det jo vigtigt, at det er, hvad skal man sige, sådan en original, en unik, en speciel præsentation, man giver, sådan at man ligesom skiller sig lidt ud fra de andre. Og derfor er det jo godt med en spændende, vigtig indledning og en kraftfuld afslutning og et godt mellemstykke, hvor man altså kommer ind på de her forskellige ting, som man gerne vil have, at uddannelsen skal vide om en, for at de kan se, at man faktisk kan bidrage med noget til den her uddannelse, at man kan få noget ud af det og komme videre i den retning, som man måske er begyndt lidt på med sine interesser og sine aktiviteter. Men det er en meget individuel, personlig sag, og det kan være en udfordring at lave sådan noget, men man må gerne få assistance og hjælp rundt omkring fra familie og venner og bekendte og nogen, der kender lidt til måske sådan en uddannelse og job, man går efter. Og det er vigtigt, at den er god og grundig, fordi der får man altså mulighed for at sælge sig selv eller udtrykke sig over for dem, der nu skal sidde og vurdere sådan en ansøgning. Og man skal ikke overdrive, men man skal heller ikke skjule sine talenter. Giver det mening? Men hvis vi så skal prøve at kigge på, hvad er det så, hvordan laver man så den der online ansøgning? Hvad er det for nogle ting, der kan være udfordrende i det? Og der er det jo så, at det er inde på optagelse.dk, at man finder den her hjemmeside, hvor man kan udfylde. Og der findes sådan en manual, som man kan få inde på hjemmesiden under sådan et spørgsmålstegn inde på de første sider i den her. Og der er grundlæggende 2 typer af manualer. Den ene, det er for folk, som har det, der hedder Dansk NemID. Der kan man lave det hele online, når man bruger sit NemID og kobler sig på der. Og for at få et dansk NemID, så må man altså have et dansk CPR-nummer, og det er måske halvdelen af unge, der søger her fra Færøerne, som har det, og resten har det ikke. Men man kan altså godt søge gennem optagelse.dk uden dansk CPR-nummer og dansk NemID. Det kræver bare, at man siger nej til et af de første spørgsmål, man møder på den der hjemmeside. Har du dansk CPR-nummer? Og de mener i virkeligheden, har du dansk NemID? Og hvis man så ikke har det, så siger man jo nej. Og så skal man opgive sin e-mail, og så får man tilsendt et link til sin e-mail, som man så kan komme ind på den her online ansøgning og udfylde det, som om man havde fuld digital underskrift og adgang til online. Så udfylder man skemaet, som om man havde det. Det man bare skal være opmærksom på, så skal man til sidst printe en side ud. Det hedder et udskriftsside, hvor der så står de oplysninger, som man nu har skrevet ind i sin online ansøgning. Jeg nævner det her, fordi det er vigtigt, og vi kan repetere det, når vi kommer til det punkt i selve ansøgningen. Men det her udskriftsside, den skal man så skrive under og datere, og så sende i en e-mail til den uddannelsesinstitution, hvor man søger ind. Og hvis man søger til 5, så skal man have 5 forskellige udskriftsblade og sende til 5 forskellige adresser eller 5 forskellige steder i Danmark. Nu behøver man ikke at sende det med posten, nu tager alle imod med e-mail, så man behøver ikke at være 3 dage før end i gamle dage, hvor de ville kun have den med post.
Men før de har modtaget det her blad med underskriften, kan de ikke gå ind og lukke op for selve ansøgningen. Så det her det er meget vigtigt. Ellers så bliver ansøgningen ikke behandlet. Det er den eneste, kan man sige, ekstra lille ting, man skal lave, når man ikke har et dansk NemID, når man søger i Danmark gennem optagelse.dk. Man kan ikke søge på papir mere. Og der skal man selvfølgelig tjekke, at de oplysninger, man har givet, er rigtige og så videre. Så hvis man går ind, skriver sin e-mail, fordi man ikke har dansk CPR-nummer og dansk NemID, så får man en kode, og så kommer man ind, og så skal man så udfylde sin ansøgning her online. Ikke? Og så får man tildelt et midlertidigt eller et specielt kode eller CPR-nummer, kan man kalde det. Det er ens fødselsdato, måned og år, og så de 2 første bogstaver af sit fornavn, og det første i efternavnet, og så et tal, hvis man er mand, og 2 tal, hvis man er kvinde, i de her 4 cifre, som hører til det fulde CPR-nummer. Det er for, at maskineriet kan fungere i optagelsessammenhængen i Danmark. Men det skal I ikke bruge andre steder, fordi det gælder kun i den her sammenhæng. Men så kan man altså komme ind, og så kan man jo udfylde de der ting, skrive, hvornår man er født, og hvad køn man har, og det er vigtigt for det her forløbige CPR-nummer. Og så er der de her personlige oplysninger, man skal have frem. Oplysninger om dig, kalder vi det. Og det gælder jo så om, at man skriver det rigtigt, og som det nu skal, med adresse og telefonnummer og e-mail, og så statsborgerskab. Og de fleste færinger er jo danske statsborgere, og det er den, der står, når man kommer ind, fordi de regner med, at de fleste af dem, der søger, er danske. Så hvis man er dansk statsborger, så skriver man det. Hvis man er norsk eller britisk, så skriver man det. Og så skal man fortælle, hvis man har været i gang med andre videregående uddannelser, fordi der er jo så noget med, at det kan tælle med i en kvote 2, og hvis man har taget en fuld bachelor inden for de sidste 6 år, så kan man ikke vælge hvilket som helst bachelor mere. Der er jo kommet nogle begrænsninger på det. Der er visse uddannelser, man godt kan, fordi de er så eftertragtet og mangel på folk der, så der er nogle undtagelser. Men der er mange begrænsninger på, hvis man har taget en fuld bachelor eller en fuld kandidatuddannelse. Så er det ikke bare lige at starte med det samme igen. Der er dispensation, hvis der er gået 6 år, og som sagt de her få undtagelser, der er. Og så har man udfyldt de der personlige oplysninger, og så skal man jo ind og kigge på, hvad er det så, der er vores adgangsgrundlag. Hvorfor er det, vi har ret til at søge ind på en videregående uddannelse, en bacheloruddannelse i Danmark. Og der skal man så jo skrive, at man har en dansk gymnasial eksamen for de fleste, hvad enten det er HF, eller det er student, eller det er HTX, eller HHX, eller hvad det er. Så skriver man adgangsgrundlagstypen, og så skal man jo så uploade sit eksamensbevis. Det er jo det, der så kommer senere hen, at man kan sende de her bilag ind også, og uploade dem som grundlag for sin ansøgning. Det er jo det hele er baseret på. Og så har I måske hørt om det her med forskellige bonusordninger, specielt for tidlig studiestart. Der skal man ikke gøre andet end at skrive, hvornår man nu har taget sin eksamen. Og hvis det er inden for de sidste 2 år, det vil sige i 16, 17 eller 18, så får maskineriet altså selv regnet ud, hvad man så skal
vurderes på, at man får lagt de der 8% til. Det skal man ikke selv gøre. Det ordner systemet. Så der opgiver man bare, hvornår man har taget sin eksamen. Og så hvis man nu har nogle suppleringskurser, der er nogen, der må supplere af fag, fordi de ikke opfyldte alle de adgangsspecifikke krav med deres første eksamensbevis, så må de supplere. Og det kan man jo så være i gang med, enten her i foråret, og så skal man skrive det, at det er i gang med et suppleringskursus, og at man forventer at bestå inden 5. juli. Der er en anden kategori, der hedder, at jeg regner med at supplere i sommerferien. Og det kan man så også de allerfleste steder nu i Danmark. Hvis det er et fag, et niveau, man mangler, så kan man supplere om sommeren. Så skal man bare skrive, at man supplerer, men består inden 1. September. Så får man besked, når de andre får besked i slutningen af juli, at man får betinget optag. Det vil sige, at man bliver optaget på betingelse af, at man klarer det fag, som man nu er i gang med at supplere i sommerferien. Så det skal man også have med ind. Det er vigtigt, at man får det med ind, hvis man har brug for det og er i gang med det. Du har så din eksamen, men det er jo et andet sted, at man skriver, at man er i gang med en videregående uddannelse. Og så kommer vi jo, kan man sige, til det lidt mere spændende, at vi skal vælge de uddannelser, vi nu er i gang med. Ikke? Vi har præsenteret os, og vi har sagt, at vi har adgangsgrundlaget i orden, og så kan man jo gå ind og vælge de uddannelser, som man gerne vil. Ikke? Så har man det, der hedder uddannelsesvalg. Det er den 3. kapitel eller afdeling af ansøgningsskemaet her. Ikke? Og der er det som sagt, at man kan søge op til 8 forskellige uddannelser samtidig i prioriteret rækkefølge. Og prioriteret i den her forbindelse betyder jo altså, at det man skriver øverst, det er det man helst vil. Og hvis man kan komme ind til den, jamen så kommer man ind der, og så kan det være lige meget med de andre, så ser de slet ikke ens ansøgning. Men hvis man nu ikke kommer ind på sin første og sin anden, jamen så kan det jo være det ens tredje, man kommer ind til, og så kommer man altså ikke længere ned end det. Så får man besked om, at man er kommet ind på den, og det gør man som sagt der i slutningen af juli omkring Ulej. Det er lidt med, hvordan det falder, om det er 28, 29 eller 30. juli. Og så skal man inden for en uge, 10 dage, give besked om, at man nu tager imod den tilbud, man har om uddannelsen. Og det er jo så op til jer, om I siger ja eller nej, men det er vigtigt, at man svarer, inden fristen er gået. Og uddannelserne, de kommer jo så op, kan man sige, i alfabetisk række og følger, og der kan man vælge på forskellige typer af uddannelser, universiteter eller andre uddannelsesinstitutioner og regioner osv., og man kan søge den, man vil, hvis man har præcist fundet ud af, at det er et eller andet medicin i København, eller hvad det nu er, det handler om. Så vælger man det, og så kan man jo få oplysninger der, det er noget nyt, at man så derfra kan se, hvad er det så for nogle kvote 2-kriterier, den uddannelse har, så man kan klikke direkte fra uddannelsen og ind på hjemmesiden og se, den her uddannelse, de har altså de her kvote 2-kriterier, når man har brug for det. Og ligesådan er der jo selvfølgelig så også beskrevet, hvad er det for nogle adgangsspecifikke krav, der er, hvis der er sådan noget, hvis man nu skal have B-niveau i matematik og fysik og kemi, så står det jo også klart og tydeligt der, sådan at man ikke kan gå fejl af det, og pludselig finde ud af, at man ikke opfylder kravene. Så er der jo forskellige ting, man skal tage stilling til i nogle uddannelser har sommerstart kun, nogle har både sommer og vinter, og de fleste uddannelser, hvor der er vinterstart, der skal man stadigvæk søge nu
kvote 2 15. marts og kvote 1 5. juli. Nogle gange kan man ønske om start om vinteren eller start om sommeren, men hvis der er en studiestart både sommer og vinter, så bestemmer man det ikke 100% selv. Man kan ønske. Og det er svært at få lavet om, hvis man får tildelt vinter og gerne vil starte sommer eller omvendt. Så er der noget, der hedder standby. Man kan søge standby. Ved I, hvad det er? Standby, det er en mulighed, man kan krydse af, hvis man ønsker at søge standby, at give den uddannelse, som man nu sætter kryds ved, en ekstra chance på, at man kommer på en venteliste. Hvis nu man ligger lige under det, der gav adgang til uddannelsen, jamen så kan man komme på en venteliste, og hvis man bliver optaget på en standby-liste, det er ikke sikkert, at man bliver optaget, selvom man søger om det, så er man blandt de der 25 måske til en uddannelse, som kan få at vide i løbet af august måned, fordi der er nogen, der melder fra, at man kan starte til september alligevel. Eller at man er sikker på at starte næste år, hvis man nu ikke kommer ind i år, hvis man er optaget på standby-listen. Det man skal være opmærksom på, det er, at hvis man nu sætter standby ved sin første prioritet, og har en anden prioritet, hvor man så ikke kommer ind, hvis man kommer på standby-listen til sin første prioritet, så bliver man ikke sendt videre til nummer 2, men så bliver man hængende på den her standby-prioritet, med risiko for, at man først kommer ind næste år. Så hvis man nu meget gerne vil ind i år, så er det ikke klogt at sætte standby ved de første prioriteter, men højst ved sin sidste, fordi så risikerer man ikke noget. Er I med på det? Jeg har det der. Altså, stort set, hvis jeg søgte en medicin til København, ja, og jeg kørte standby, ja, og ikke så ind, og så er jeg bare ændret en bøgeliste. Ja. Ja, så det er ikke færdigt Aarhus eller... Nej, fordi du kan kun være et sted. Enten er du optaget, eller også er du på standby, eller også er du sendt videre til en lavere prioritet. Hvor du måske kunne være kommet ind i år. Det får du aldrig at vide. Nej. Men hvis du satser så meget på at komme ind et sted, at du er villig til at vente et år, så sker der ikke noget ved at sætte kryds ved standby. Fordi selvom du som sagt sætter kryds ved det, er det ikke sikkert, at du kommer på det, fordi det er kun de der 20-30 stykker, som lige ligger under dem, der kommer ind. Hvis du så er længere nede, jamen, så kommer du videre til den næste prioritet, og så betyder det ikke noget. Men altså, det er en chance, en ekstra lille mulighed, teoretisk, som også kan virke i praksis, at man altså satser så meget på et sted, at man er villig til at vente til næste år, hvis man så med sikkerhed, og så ved man med sikkerhed, at man er kommet ind, hvis man bliver optaget på standby-listen, og bremset i at komme videre til sine lavere prioriteter. Man kan læse om det i en lang artikel på ug.dk, ligesom med mange af de andre ting her, under standby. Men det er en ekstra chance, man tager med risiko for, at man ikke kommer ind i år på en lavere prioritet. Sådan er det. Så det skal man også tage stilling til, om man vil have sådan et tilsagn. Og så er det jo, at man kommer til et særligt afsnit omkring kvote 2, hvor man så ligesom skal uploade og skrive til de forskellige typer af kvote 2-kriterier, som er typisk gældende i København og på professionsuddannelserne, hvad det er for nogle kriterier eller kvalifikationer, man har fået, og så putter man det ind de steder, hvor de nu spørger om de ting, når man har det. Så det er vigtigt. Og nogle af stederne, der ønsker man at få dokumenteret, at inden 15. marts,
Og nogle enkelte steder skal man have gennemført sine ting inden 15. marts. Det er ikke alle steder, så der skal man altså igen ind, og det er et omkvæd, som I har hørt et par gange allerede, at man må ind og tjekke hver enkelt uddannelses hjemmeside, for at se, hvordan de vil have de forskellige forhold i kvote 2. Så det er et helt lille studium. Og så er det jo, at man kan ændre på sin, hvis man nu har sendt sin ansøgning 15. marts afsted og finder ud af, at jeg vil hellere bytte om på mine prioriteter. Så kan man gå ind og gøre det frem til 5. juli. Efter da, så er der låst. Så behandler de, og så får man altså svar i slutningen af juli på sin ansøgning. Og her kan man ind i særligt brødder til standby, hvis man kan brødder prioritering. Det hedder prioriteter, man kan ændre. Men ja, det er svar skyldig lige nu. Jeg kan prøve at tjekke det og give dig besked. Til sidst så vil jeg lige komme ind på det her med bilagene, fordi der er også en fane eller en bjælke, der hedder bilag, og der kan man altså gå ind og uploade og tilknytte bilag til de forskellige uddannelser, efter man har uploadet dem der, og det skal altså være i PDF-format, hvor man tilføjer bilag derinde, og så er der nogle bilag, der skal til den ene uddannelse, og nogle, der skal til den anden. Måske, hvis de ikke er interesseret i dem alle, så sender man dem ikke til dem, men man sørger for, at de bilag, der hører til de enkelte uddannelser, man søger, at de kommer rigtigt ind. Der skal man ind og sætte et flueben, for at de kan se, at det hører til den ansøgning, som man sender. Så det skal man også lige være opmærksom på. Få uploadet sine bilag og få dem tilknyttet de uddannelser, som er relevant. Og de bilag må man gerne give nogle fornuftige emner eller titler, sådan at de er til at genkende. Det kan være en, der hedder eksamensbevis, det kan være en, der hedder supplering, det kan være en, der hedder joberfaring, det kan være en, der hedder udlandsophold eller sådan noget, sådan at man for sig selv og også modtagerne ligesom kan se, hvad det er, det handler om i den her emnelinje i forbindelse med, at man uploader de her bilag. Ja, men nu er der altså gået 60 minutter, en lille time, og det var sådan det, vi kunne nå her. Og I er velkommen til at gå hjem og arbejde med det og vende tilbage med personlige, individuelle spørgsmål, enten per telefon eller mail, eller vi kan mødes her på mit kontor. Der er stadigvæk en godt 3 uger til det skal være helt færdigt. Men jeg vil sige held med det og gøre noget ud af den her motiverede ansøgning, fordi det er ligesom der, hvor I kan påvirke nogle ting nu. Og skrive en god, slagkraftig motivationsansøgning. Men har vi et sidste spørgsmål her på falderæbet, så er I velkommen. Ja, jeg også altså i faggrund, altså jeg har ikke dansarm, men jeg følelsesarm. Ja, og det er ok. Det går ud for det, altså en færøsk studentereksamen, eller HF, eller en anden gymnasial minimumsudvikling. Den er ekvivalerende, altså den svarer til en dansk, hvis du har modersmål på, og dermed færøsk på A-niveau. Det er en ny regel, og nu har den været i det andet år i hvert fald. Jeg tror, det var i 16, den kom. Da den nye reformer, de første blev færdige uden dansk, fordi det er blevet valgfag, så tæller det altså fuldt ud som dansk af.
Men mindre, at det er dansk og retorik, du søger ind til. Fordi der er det altså rigtig vigtigt. Men altså, på den måde er færøsk jo blevet anerkendt som et andet nordisk sprog, altså nordmænd og svenskere, der søger til Danmark, de skal heller ikke have dansk på A-niveau, de skal bare have svensk og norsk, altså modersmål på det højeste niveau, A-niveau. Og hvis jeg søger ind, eller det ikke er en udbygger sag til nogen, altså, så må jeg få at tage at gælde et sort, altså i karakteren og alt det der. Ja. Hvis du går her på Torskabelsatser og har brug for at dokumentere, at du har taget de og de fag igennem et halvt eller halvandet år, eller hvor lang tid det er, så henvender du dig til Anna Torgær, som laver et udskrift af eksamensprotokollen. Okay. Pro-voting, som vi kalder det. Og det er jo helt normalt, at det kan være, hun er gået nu, men ellers så kan du kontakte Anna Torgær, som er leder af Pro-voting, eksamensprotokollen. Fordi det er jo dokumentation for, at du har taget dele af en videregående uddannelse, og det kan være relevant og positivt i en kvote 2 sammenhæng mange steder. Og at du samtidig jo også kan bruge det i din motiverede ansøgning, hvad du har fået ud af det, hvad det har gjort ved dig, og hvad det har måske motiveret dig til at vælge en anden del uddannelse. Det kan jo være en motivationsfaktor, at du kan lide at gå på en højere uddannelse og nogle af fagene, men at du har fundet ud af, at nu er det altså en anden vej. Eller du har brugt det her bevidst som at samle point eller få nogle kriterier og kvalifikationer, der kan gøre det muligt for dig at komme ind på den drømmeuddannelse, som vi snakker om. Så det var de her ting, jeg tænkte mig lige sådan, og man kunne gå endnu mere detaljeret til værks, men jeg håber, at I kan komme lidt lettere igennem nogle af tingene, og som sagt, så er der jo en support, også rent teknisk inde på hjemmesiden, man kan henvende sig til, at man kan snakke med e-vejledningen, og man kan finde oplysninger inde på ug.dk og så videre, men jeg står også gerne til rådighed med det, jeg kan bidrage med. Du må jo beholde den der, hvis du vil tage den med hjem. Det er en lille notesblok, som du kan have glæde af forhåbentlig. Altså, man kan falde der ved sådan, så karakter ved, hvad der er 1,08. 8. Ja, men du skal ikke gøre det nogen steder inden for ansøgningen. Det laver maskinen selv, men du kan i din egen notesblok eller finde ud af, hvordan chancerne er i forhold til det, vi kendte sidste år, for eksempel. Ikke? At hvis du havde 10,0, og de krævede 11, og du så ganger det med 1,08, så kommer du op på 10,8, som er tæt på 11. Super. Yes, men held med det. Ja, tak. Og så må vi se, om der kommer nogle andre her kl. 5, hvor vi har. Men hvis I har mere at snakke om, så er I velkommen. Der er ikke nogen, der står udenfor og banker på nu. Men var du inde på optagelse.dk? Var du på din computer her? Har du registreret dig? Har du skrevet din e-mail? Du kan godt prøve at udfylde de der personlige ting, hvis du vil.
prøve det. Nej. Prøve. Ja. Men der er en god vejledning, og der er, som sagt, sådan en fed manual her på 50 sider. Og den her, det er altså til dem, der ikke har dansk CPR-nummer og dansk NemID. Der er nogle, de få, hvad skal man sige, ekstra ting, blandt andet på den her udskriftsside, som man skal huske at få skrevet under og sendt uploadet. Det er den eneste ekstra lille detalje, der skal til ud over at udfylde det online på computeren. Hvad er det, I søger ind til? Har I lyst til at fortælle det? Jeg tror, det er missionærmæssigt. Ja. Ved du, hvor mange procent, der bliver optaget i kvote 2? Jeg tror. Ja. Jeg kan noget, men ikke så. Det er godt. Så jeg bare må teste, så jeg kunne tage et færdig eller så. Ja. Ja. Så annars må jeg lige så ofte. Så må jeg lige tage for så. Men har du overvejet andre steder end København og Danmark? Jeg har nok rejst rundt i Norge og Sverige og sådan noget. Jeg vil gerne alt andet, men jeg har rejst med Sverige, så bare i Sverige og Norge. Ja. Det er fint. Det er 15. april. Ja. Og det er alle, kan man sige, kvote 2, eller der er kun én, hvor man skal have alt med. Ja. Har du overvejet Østeuropa? Polen? Tjek, Ungarn? Der er det lidt lettere rent karaktermæssigt at komme ind. Ja. Der er over 20, der læser i Polen i øjeblikket. Færdig. Nej, nu nævner jeg det bare, fordi altså alternativerne, og jeg sidder på Altior Skibsgården, og jeg har jo, hvad skal man sige, sådan særlig mulighed for at kunne hjælpe, hvis det sådan er lidt ekstra ordinært uden for kongeriget. Har I søgt før? Nej. Men det er normalt ikke lettere at komme ind i Norge og Sverige, men de har faktisk, specielt i Norge, færre pladser, end vi har i Danmark. Der er jo forholdsvis, der er jo nogle nordmænd, der gør, at der ikke kommer så mange danskere ind på danske uddannelser. Det skyldes blandt andet, at de ikke har forholdsvis så mange uddannelsespladser til visse uddannelser. De vil gerne have folk prøver at tage ud. Så det er op til, at man har måske oplevet nogle billigere uddannelser, medicin i Polen, eller jeg ved ikke hvad det er. Og så går vi til på noget med. Nej, det har jeg aldrig hørt om, men til Odense og Aalborg. Okay. Ja, det var bare. Ja. København, de er meget, meget svære at danse med, når det drejer sig om overførsel. De har ingen pladser, fordi dem fra Aalborg og Odense, de søger til København. Så bliver der pladser i Odense og Aalborg til dem, der har været i Polen. Men fordi så der bliver de ladt færre fra Aarhus over til København? Det er der nogen, der lykkes for, men det er ikke noget, man skal satse på. For det første skal der være en plads, og for det andet skal man have gode karakterer, og det er ikke totalt udelukket, men det er meget få, det lykkes for. Så man må prøve at søge der, hvor man har de bedste chancer også. Og der er det jo, at man kan jo gardere sig.
man kan jo søge alle steder. Og kvote 1 og en kvote 2 ansøgning er jo også en kvote 1 ansøgning. Så man mister ikke noget. Nej. Og jeg nemlig, og hvis man så søger kvote 2, kan man også søge kvote 1, eller... Det, når du søger kvote 2, så har du samtidig søgt på kvote 1. Så du behøver ikke at gøre noget ekstra ud af det. Hvis det nu viser sig, at procenten er lavere end det, du havde regnet med, eller det var sidste år osv., og du opfylder den. Men du kan jo ikke mærke, om du kommer ind den ene eller den anden vej. Du søger, så du får optimeret dine chancer ved at søge kvote 2 og udfylde den godt og grundigt. Men det er medicin, du går efter? Jeg husker at prøve. Ja. Men der er det jo så, ligesom til dyrlæge i København, i Odense, der har de sådan den her optagelsesprocedure med, at man kommer til en test og interview, og hvis man har lyst til det. Okay. Og det er jo, jeg synes det er fint, at man har ligesom alternativer. At et sted der er det nogle kriterier, man går efter, et andet sted er det andre kriterier, og et tredje sted nogle helt tredje, sådan at hvis man føler sig bedst tilpas med den ene form, jamen så kan man jo satse på det. Så det barske, det er jo, at det ser ikke ud til, at quotienterne går ned. Nej. De har en tendens til at blive liggende på det niveau og stige en gang imellem. Men altså nu, efter det her med bonus på 8%, der gav det et ordentligt hop. Nu stiger de ikke sådan halve og hele point mere. Nu kan de gerne heller ikke komme højere op, nogen af dem. Men der er, som sagt, forskellige kriterier forskellige steder, og der kan være andre lande, hvor det kan være lettere at komme ind i landet. Polen? Jamen det, jeg har ikke så mange erfaringer med medicin, men jeg ved, at der er en, der læser med. Ja, jeg känner också akkurat som är Polen och läser medicin. Ja. Så kan det ikke lægge så mere kanskje. Ikke alene, nej. Det er nogle andre ting, og de fagspecifikke krav er heller ikke så afgørende. Og jeg husker en spil. Men det er ikke bliver en följer. Jag vet inte, så är det nog så av jag prövar för ny, men jag har inte sökt om utbildning. Nej. Så nu hvis jeg søger ind utbildning, så er det lærligt så ja. Nej, ikke hvis du søger nu. Nej, okay. Der er halvt år til, det er okay. Okay. Så der ligger en liste derude, hvis du ikke tog den før, med gode råd til og adresser, hvor du kan søge. Ja. Og så kan være kan? Det hedder det, som er meget småt på forsiden. Ja. Ja. Prøv at søge. Samma så det är inte.